Nu der vrimler det med smukke modeller i hele København, og det er jo selvfølgelig på grund af Copenhagen Fashion Week. Og vil vi ikke alle sammen ønske, at vi kunne stjæle bare lidt af deres yder. Nu der kan vi måske tage noget af glamouren med hjem, fordi de har jo alle sammen nogle yndlingsprodukter, de her modeller. Og hvad det er for nogle, det skal vi kigge nærmere på nu, og det skal vi sammen med dig, Liv Winther. Godmorgen og velkommen til. Tak. Du er skønhedsredaktør på Cover, og selvom modeugen jo selvfølgelig handler mest om tøj, ja, så har du faktisk også haft travlt i den her uge her, fordi du har været sådan lidt rundt backstage og snakket med de her modeller for at høre, hvad er det for nogle produkter, som de bruger, hvad for nogle de holder sig meget til, fordi det er jo faktisk det, de gør, ikke? Altså, de er meget gode til at finde et produkt, og så holde sig til det. Hvorfor egentlig? Jamen, det er det der med, at man skal passe så godt på sin hud, og man renser sin makeup af så mange gange i løbet af dagen. Så derfor så de holder fast ved de der meget milde produkter. Du har været ude og snakke med 4 modeller, og lad os prøve at tage et kig på den første. Det er hende, der hedder Linn Kjærulff. Ja. Jeg har altid Bioderma makeup fjerner med mig, fordi den renser rigtig godt og fjerner alt makeupen meget mildt. Og det er lækkert, når man som model bliver udsat for rigtig meget makeup, så har man brug for at passe godt på sin hud og få renset den ordentligt. Så det er i hvert fald et rigtig godt produkt. Og Liv, det er lige præcis det her produkt her, hun taler om. Hvorfor er det, at det er så godt? Jamen, man kan faktisk nærmest kalde den der for modelrensevand, fordi det er sådan, stort set alle modeller har den i tasken, og det er netop fordi den er helt mild, der er ikke noget parfume i, og man kan rense makeup af, altså nogle gange 5-6 gange i løbet af dagen skal de piger gøre det. Så for ikke at få de der helt røde øjne, så kan man bruge den der. Altså jeg vil sige, hvis man er sådan en, som har tendens til uren hud, skal man måske supplere med noget andet en gang imellem. Men sådan til at have den i tasken er den perfekt. Og det er sådan en, der både tager makeup og renser huden. Det er sådan alt i alt i et. Ja. Og det er sådan en, man ser tit modeller på de franske apoteker, der ligesom har favnen fuld, særligt under modeugen, så køber man stort ind. Alright. Jamen her med en anbefaling givet videre. Lad os prøve at hoppe videre til den næste model. Jeg har altid en læbepomade på mig, og jeg er ret glad for en fra Nux, som jeg faktisk har med i dag. Den her. Og så har jeg især her over vinteren, der har jeg meget tør hud, og i og med, at jeg ikke bruger særlig meget, eller jeg faktisk ikke bruger makeup næsten, så har jeg en serum, det hedder det, fra Carameo, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Det var Vanina Botny, som vi så her. Hun omtaler altså de her 2 produkter. Hvad er det for 2 produkter, hvis vi starter med læbepomade? Ja, men det er sådan en rigtig plejende læbepomade fra NYX. Og man kan sige, at det er sådan et meget godt billede på, at selvom det er modeller, og de måske ikke er særlig gamle, så de er stadigvæk udsat for et hårdt klima, som vi også er lige for øjeblikket, så man får tør hud, så det er bare sådan nogle rigtig, altså Og det der med den der også, den er meget fed, ikke også? Og så skinner den ikke, så man kan faktisk pleje læberne uden at det sådan, altså man render rundt og ligner en lipgloss. Lige præcis, man ser ikke sådan. Ja. Og man kan også bruge den på albuerne og på neglebånd og sådan. Ja. Og så den der, hvad var det for en, hun sagde? Jamen det er en serum, altså det er faktisk en ansigtsolie med arganolie og jojobaolie og mandelolie i, og den er bare plejende og rigtig god til det her vejr. Og hvordan er det, man bruger sådan en? Bruger man den under sin dagcreme, eller bruger man den der i stedet for en dagcreme, eller hvordan er det, man bruger det? Altså jeg tror faktisk, Veneta bruger bare kun den, men normalt vil man bruge den under en dagcreme. Og så kan, altså det er sådan alt efter, hvad man har behov for. For eksempel om aftenen kan man bruge den bare alene. Men her sådan, i vintermåneden, der er den måske god at bruge med en creme ovenpå. Ja, det vil jeg sige. Lad os prøve at videre til den næste model, du har været at snakke med. Om morgenen, når jeg står op, så smører jeg mit ansigt ind i en olie, jeg altid bruger på Nux. Og så bukker jeg faktisk bare mine øjenvipper. Og det er det. Så er jeg klar. Og så prøver jeg at drikke en masse vand. Det får en til at se lidt frisk ud i øjnene. Det var altså Caroline Brast Nielsen, som du havde været ude at tale med her. Det er som sådan ikke et produkt. Hvad er det der for en? Jamen, det er jo sådan en øjenvippebukker, som nogen måske er lidt bange for, fordi at man er bange for, at man får hævet vipperne ud, eller at man får fat i huden. Jeg har prøvet det engang. Jeg er simpelthen bange for at få øjet i klemme på en eller anden måde ind i den der, eller øjenlåget i klemme. Ja, det kan jeg også godt forstå. Man skal bare lige sådan prøve sig lidt frem, og med små, så trykker man lidt ad gangen, og så får man kan man sådan rykke længere tættere ind mod roden, for man vil gerne helt ind ved roden. Og vil ikke bukke dem ude for enden, så bliver de faktisk kortere. Er det noget med, skal den være varm, eller skal man putte lak på? Altså, der er nogen, der varmer den op med en fyndtør. Det er sådan meget godt tip, men altså, jeg synes ikke, det giver helt så meget. Men jeg vil sige, det er et meget godt tip, netop hvis man ikke går med makeup. Der er jo mange af de modeller, de bruger ikke makeup, for de skal fra show til show, der kommer man ikke op
dukker man ikke op med makeup på. Og så hvis de endelig har fri, så er det nok lige... Ja, og så kan man lige groome sig selv. Altså, hun rærer også sine bryn rigtig fint, og det er hun sådan kendt for, at have de der fine bryn og vipper. Så det kan man sagtens, selvom man ikke bruger makeup. Og hvor lang tid skal man holde den på? Op på? Jamen, altså, det er mere bukket. Det er egentlig ikke så lang tid, man gør. Det er mere det der buk, der er vigtigt. Og så bagefter kan man bruge en mascara for at holde det lidt længere. Så hvad er det, 10 vores videre? Lad os se på den sidste model. Jeg bruger den franske apotekercreme, der hedder Ampulis, hver morgen og aften. Og den er rigtig god til at fugte ens hud, og den er ikke alt for skinnende og fedtet. Så bruger jeg en Youngblond mineralpuder. Den gør også huden rigtig fin, og den ser ikke alt for make-uppet ud. Og så bruger jeg en Moroccan Oil som hårkur. Den gør håret rigtig blødt og dejligt, og den dufter også rigtig godt. Hun nævner flere ting her. Lad os bare lige kort vende en af dem. Den der hårolie Moroccan Oil. Hvad er det, der er så godt ved den? Jamen, altså, den giver jo glans og plejer, og så synes jeg, den er meget sjov at have taget den med, fordi de kommer i sådan nogle små rejsestørrelser, så man kan have dem med i tasken, og det er jo også det, alle pigerne har, ikke? Hvornår putter man den i håret? Er det, når man styler det, eller når det er vådt? Eller hvornår? Jamen, man kan faktisk bruge den, som man vil. Altså, jeg kan bedst lide at bruge den i tørt hår, men du kan også bruge den, inden du fyndtørrer dit hår, eller bare til at lade det lufttørre i. Så det er sådan et all-round produkt, og du kan også bruge rigtig meget af det, og så sove med det og vaske det ud dagen efter, som en slags hårkur. Okay, og det er ikke noget, der fedter håret, som altså olie i håret, så bliver man lidt bange for, at det... Ja, altså, det skal ikke få tæt på hovedbunden, og man skal selvfølgelig have lidt tørt hår. Sådan. Jamen, tusind tak for alle de fede fifs fra modellerne fra Copenhagen Fashion Week. Tak for det, Liv. Selv tak.